Hejsa, Toppe her fra Håndtophold, Polen. I dag skal vi snakke lidt om vildsvin i Polen. Jagt på grisene, specielt nattejagt, som er blevet meget populær. En jagt, som jeg selv ynder rigtig, rigtig meget. Det kan jeg godt lide. Vildsvinebestanden har jo været hårdt ramt i Polen. Det behøver vi ikke at diskutere nu. Der var hårdt ramt med vores svinepest, men nu er vi så småt begyndt, faktisk mere end småt, vi er faktisk rigtig, rigtig godt på vej med at få en god bestand op og stå igen her i Polen af gris. Det gør så, at vi kan regulere dem igen på en fornuftig måde, uden at vi snakker om direkte præmie, nedskydning af grisene. Klubberne kan begynde at få en indtægt på at sælge grisene. Det er jo sådan i Polen, at jagtklubberne betaler for vildskaderne på markerne, og grisene tager for sig af retterne. Det er der ingen tvivl om. Majsmarker, kornmarker, specielt havermarker, når der er mælk i havren, som vi siger, så er det jo virkelig yndet for grisene at komme ud og smaske det i sig. Senere hen også med majsen er de rigtig hårde vinde, men også specielt her i april-maj måned, når majsene bliver sået, og de kommer op og bliver nogle små planter, så elsker de at gå i dem. Der er alle polske jæger ude i deres klubber og hjælpe med at passe på markeren. Det skal vi gøre. Det er simpelthen en del af at være polsk jæger. Det er, at klubben forventer, at vi tager ud og kører hele natten, 1-2 mand sammen måske, og holder øje med markerne for grisen så vidt muligt jage af. Kommer der en sol med smågrise, skal vi selvfølgelig have dem jage af. Vi skyder, vi kan aldrig finde på at skyde en sol med smågrise på det tidspunkt jo. Er der grise i en pæn størrelse, 25 kilo, 30-40 kilos gris for året før eller noget, så kan vi godt skyde en enkelt af dem. For at holde dem med markerne, for de simpelthen kan lære, at her skal de ikke komme ind. De polske jæger bruger mange penge på at hegne det med elektrisk hegn og diverse ting og sager. Grisen er ikke nem at holde ud, det kan jeg fortælle jer. Altså det er mere os, der kører rundt og holder dem af. Indtil de lige får en god størrelse, majsplanterne der, så lad dem være igen, indtil de vokser op, og så er de ikke rigtig interesseret i dem før, der begynder at komme majskolber. Det er jo klart, at når man har alle de her vildskader, og det koster afsindig masse penge hernede, og grisen ikke har været her i så stor stil som førhen, så mangler klubberne pengene jo. Det kan vi så se nu her, at det er blevet bedre, og i mange af de klubber, vi jagter i, hvor vildsvinebestanden virkelig er i super fremgang og har det rigtig, rigtig godt. Altså vi tager jo rundt og kigger. Klubberne bruger meget tid på at køre rundt om natten med deres natudstyr og holde øje med, hvad er der af flokke, hvad er der bestanden. Tager de foder til sig, når man laver nogle fodermarkpladser, specielt inde i skoven, fordi der vil gerne holde dem inde. Er de aktive? Ja, det er de er meget aktive. Vi ser, der er sølepladser, vi ser, at der virkelig er griser. Vi kan se aktiviteterne rundt omkring, når man kører her, at grisen er kommet tilbage. Det gør så, at vi kan lave det, vi kalder kommerciel nattejagt på grisen hernede i Polen, hvor vi får folk hernede fra udlandet af, som kommer hernede på nattejagt. Det typisk tager vi ud ved 8-tiden om aftenen og jagter. Ja, det kan være 3-4 timer, hvad man har lyst til. Der er da koldt, hvad er situationen? Kommer tilbage til jagthytten, får en kop kaffe, eller lige varmer sig lidt, og tager ud igen. Typisk indtil klokken 2-3 stykker. Og det kan være meget, meget effektivt, sådan en nat for enkelte jæger at komme ud der. Det er jo ikke uhørt, at man skyder op til en 7-8 gris på en nat, når virkelig det spiller. Og det der er det gode ved det her, det er, at når vi jagter grisen om natten, og med det udstyr, vi har, så passer vi på ikke at skyde søerne. Altså kommer du ud og finder en flok, og du ser, at der går 2-3 store grise sammen med nogen, som er noget mindre, så skyder man simpelthen bare ikke de største af grisene. Det er ikke hangrise, det er ikke orner. Det er ikke dem, vi gerne vil have trofæerne fra. Det er det ikke. De går alene. Det kan godt gå 2-3 sammen store grise. Et af de udstyr, ja, når vi bruger termisk udstyr, har du muligheden for at se, om det er en hangris. Når han vender enden til, kan du tydeligt se, at hans boller de lyser op. De er ikke så beskyttet. Der er masser af varme i dem. Det er meget typisk at se, at det er en hangris på at de lyser meget op, når du bruger termisk udstyr.
Bruger man digital Noctivision-udstyr, jamen så kan man jo også se det. Det er jo helt tydeligt at se under neden, hvad han har hængende der. Og tænderne kan du også se på ham, når han står der. Så begge dele er okay. Jeg har ikke præference for, hvad er det bedste at bruge. Det må folk selv finde ud af. Det må man prøve sig frem til. Hvad der passer bedst ind til jer, og hvilken type jagter I ynder at bruge. Personligt har jeg det, vi kalder en god håndspotter. Den kan begge dele. Håndspotter, den har både termisk, og så kan jeg slå over og bruge den til digitalt også. Så jeg har mulighed for at se begge dele i min håndspotter. I håndspotteren har jeg også afstandsmål, og det er meget vigtigt, synes jeg, om natten. Fordi det der med afstandsbestemme i natten der, altså hvis ikke man er sådan helt top professionel i, så kan det godt drille lidt. Altså, i starten, der var der mange afstand, der overraskede mange af os. Så en god håndspotter med afstandsmåler, så er man godt på vej. Og så kan man jo bruge, jeg bruger så termisk sigtemiddel på min kikkert, eller på min riffel som kikkert. Så har jeg jo spottet med min spotter. Jeg kender afstanden, og jeg kan se, hvilke dyr jeg vil vælge ud. Og så tager jeg håndspotteren ned, og så bruger jeg min sigtekikkert til at jagte den gris, jeg nu har valgt ud i flokken, eller hvad det nu må være. Det virker rigtig godt. Det gør jo, at vi har meget selektiv afskydning af vores griser jo. Og jeg kan kun sige én ting. Med de udenlandske jæger, jeg har nede, de er rigtig, rigtig forståelige. Altså, de har jo selv interesse i, at bestanden skal være for opadgående på grisene. Så de skyder så vidt muligt ikke søerne overhovedet. Det kører rigtig, rigtig godt. Det er et rigtig godt samarbejde mellem de polske jagtklubber og deres jæger og de gæstejæger, vi får hernede. Og her må jeg så sige, specielt danske jæger. Danske jæger har altid været i høj kurs blandt polske jæger hernede. De opfører sig altid pænt, de føler de regler, der er her, og meget modtagelige over for det, de polske jæger, de anbefaler at gøre. Så danske jæger, I kan være stolte af jer selv. Hovedparten af jer i hvert fald. Og det gør så, at sådan en nattejagt der, når man starter på den, det gør så, at man lige starter med at lave en aftale om, hvad skyder vi på den her nattejagt. Altså der er flere ting, vi beskyder om natten hernede. Der er jo, vi har jo morhunde hernede også, men vi har i mange områder har vi mange vaskebjørn. Og vaskebjørn kombineret sammen med vildsvinejagt om natten, det er sjovt. Det kan jeg fortælle, at det er virkelig, virkelig skægt. Man kan også typisk, som jeg samtidig gør med nogle af mine venner, så tager vi ud kun efter vaskebjørn og bruger mere natten, som jamen, er kommer et gris også, så det passer sådan, napper vi lige et par stykker også. Men det er vaskebjørn, og der kan du skyde mange, du kan skyde rigtig mange vaskebjørn på en nat. Det er ikke uhørt at skyde 10, 15, 20 stykker på en nat, afhængig hvor de er. De sidder oppe i træerne, de lever nede på jorden, de er alle steder. Det er jo rigtig natdyr, kan man sige, vaskebjørnene, som er en intensiv race, som skal skydes væk, når man jagtes hele året rundt i Polen. Og rigtig perfekt at skyde med en, jeg vil sige med en bogbysflint her. Der har du begge dele. Du kan putte en kugle i, og du kan putte dit havl i forskellige størrelser. Og her kan vi i Polen godt købe havl i gode menneskestørrelser. Det passer det der. Truerhavl har jeg brugt med stor succes, når de sidder oppe i træerne, og du har din termiske sigtemiddel på din bogbysflint, og så vælger du så at skyde dem ned med havl, og det virker aldeles effektivt. Senere hen skal jeg nok lægge nogle film op omkring det der. De findes også på mange af de andre kanaler, der er der, som lægger noget op. Men jeg skal nok lægge noget op også omkring det. Det er virkelig, virkelig en jagtform, som gør en masse ting ekstra uden for sæsonen, kan man sige. Det er jo her i januar, februar, marts måned, hvor virkelig, virkelig tingene de går langsomt. Vi skyder jo ikke. Der er jo stadigvæk kronvildt og kalve, vi må skyde der i januar, februar måned, men det er jo regulering på slutningen her, fordi husk på, jagt i Polen er jo i bund og grund reguleringsjagt. Jagten er jo ikke fri på samme måde som hjemme i Danmark, hvor bare vi kan lave vores egen planer og skyde det, der skal skydes dernede. I Polen, der bliver der tildelt en plan, som skal skydes. Det kan vi komme tilbage til i et andet talk her omkring det her. Det drejer sig om, at det er vores nattejagt, og specielt efter grisene, og med det udstyr, der er til rådighed i dag. Hvad er det, vi gerne vil skyde? Jamen, det er jo trofæ, det er jo bisser, det er jo tænderne, vi gerne vil have jo. Typisk op til de her 15-16 cm, som dem her, de er jo
monteret flot på plade, det er jo flot trofæer på væggen for en hver jæger. Er man heldig at komme over i den større orne-type, der er hernede, og kan få nogen omkring de 20 cm, så er det jo også dejligt. Læg mærke til tænderne herinde i midten. Fejka, som vi kalder dem hernede. Det er der, hvor du bedømmer ornen. Hvor man går ind og måler tykkelsen på den og ser, hvor mange af de der aflejringer er derinde, så kan man så derudfra konkludere, hvor gammel den er. Typisk vil jeg sige, at orner bliver skudt hernede, de bliver jo skudt til 2-3 års alder hernede, de spiser godt, der er masser af føde hernede, specielt når vi har de her milde vinter. Og de gør så, at de vægtmæssigt bliver store. Vi skyder jo tit orner hernede på 70-80 kilo, man tænker, wow, der er bare tænder, der skal op på væggen. Og så kommer du hen til dem, så er det sådan noget 11, 10, 12 cm tænder. Simpelthen fordi de tager så meget føde til sig, og de bliver så store og tykke, at tænderne når jo ikke at vokse mave. Altså, den skal jo have alderen for tænder, de kan følge mave, det er jo klart. Men jeg kan se, at i år er der skudt en del flot store orner. Jeg kalder dem orner, fordi at kejler, det er jo tysk, og det bruger vi ikke hernede i Polen. Vi alle ved, hvad en kejler er, det er også fint nok, men lad os kalde dem orner, det er jo det, det er jo. En god orn, den er jo over 4 år. Så begynder den at sætte op med noget, som er stort og godt. Vi skal have ladet. Når de er over de her 4 år, så begynder de virkelig at få nogle tænder, der er værd at tage ud og få monteret på plade. Alt under 4 år, det kan sagtens være... Det kan godt være pæne tænder på en 13, 14, 15 cm. Det er jo også flot. Har man aldrig skudt en orn før, så er det vigtigt, at man får sagt til sin jagtudbyder, man er sammen med sig, prøv at høre, jeg vil rigtig gerne have, uanset hvad, det kan godt være, at der er et lille fie, for de skal tage tænderne ud på dem, der er mindre, men hvis man gerne vil have dem, så skal man endelig sætte til det, så klarer man selvfølgelig den jo, det er jo trofæ, som kan betyde rigtig meget, specielt når det er den første gris, du skyder. Det er ting, I skal lige få snakket sammen om, inden de går ud, sådan at de ikke bare ender i kølerum og så bliver kørt væk, fordi man måske ikke er vant til at tage tænderne ud af grise, som ikke har så store tænder. Altså nu siger jeg vi, fordi jeg er jo selv polsk jæger og har været i mange år. Vi tager jo ikke tænderne ud af orner, som ikke er over de her 13 cm. Jeg ved ikke, det gør man bare ikke. Og vil man gerne have dem, husk at sige til jeres udbyder, inden de kommer ud, så man har det på plads, så alle de ved, at det er det, man gør. Eventuelt lige for at skåre det mærke i ørerne, eller tage et eller andet med ud, man lige kan mærke, hvad det er for en gris, fordi ligger der lige pludselig en 5, 6, 7 gris over ved kølerummet, så kan man dårligt huske, bare for det, der var, fordi de ligner hinanden, når de først kommer ind og lægger der. Så det er også rimelig vigtigt, at man lige får det tjekket af. Husk at gøre det. En lille mærke, og så tager kniven med, og så skærer lidt det i øret, eller i trynen, eller et eller andet, så man kan se, det her, det er jo min gris, og det er mine tænder, den vil jeg gerne have. Det er ikke noget problem, det finder man ud af. Jeg synes, I skal prøve det. Kontakt os, lad os få en snak om det. Nattejagt i Polen er meget, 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 meget spændende. Det er rigtig sjovt. Gris må man jo gerne skyde i Polen med natudstyr, så I skal være mere end velkommen. Så kontakt os, I ved, hvor I kan finde os på vores hjemmeside. Der er alle kontakter derinde, der er mine kontakter derinde, der er Bjarnes kontakter, pigernes kontakter, der er herinde, eller bare skriv på vores info, så kommer vi tilbage til jer og se, hvad der kan passe med jer. Så indtil videre, have en rigtig god dag. Vi snakkes ved. Knæk og bræk.